faktisk en morsom oplevelse for mig også. Jeg kommer jo hele landet rundt. Øh, både, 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 geografisk og, op på mange andre måder. Og, øh, og, da jeg jo i mit liv efterhånden har været mange steder i landet, så er der jo næsten altid et eller andet, man kan, man kan sige. Og, men det var, og når de fra Varde, og det, vi havde sådan et morsomt besøg i Varte for to, to, år eller tre år siden, eller hvordan det nu for eksempel er. Og så har man så har man lige en lille indfaldsvinkel til det sted, hvor de hører hjemme, eller måske til det arbejde, de har udført. Samtidig ved man jo udmærket, at man kan godt klar over vedkommende, så er det jo nemt nok at snakke med øh, og, og gribe fat der. Men det er faktisk meget, meget morsomt. For mig synes jeg, som, som jeg er blevet ældre, så er det medaljemodtageren, som, som egentlig er den morsomste oplevelse, fordi jeg kommer hele vejen rundt. Folk, der har siddet og arbejdet pænt og ordentligt med et eller andet, i et, et eller andet af statens eller kommunernes mange, mange, mange væsener. Og som nu får en medalje og så kan man sige, jamen så hører man lidt om, hvad de har oplevet, eller lidt om deres baggrund. De kommer også tit samtidig, det er slet ikke usædvanligt, at folk øh, siger, åh må jeg fortælle? Og de har så en eller anden lille fortælling, de skal de gerne vil komme med, og det kan være for eksempel, at jamen, øh, der er jo mange kvinder blandt dem, der får medaljer, som har været mange år i for eksempel de kommunale tjeneste. Ja. Må jeg fortælle, at min far var garder i det og det år, eller øh, min bedstefar fik også medalje, for han var også i tjeneste på en eller anden måde. Og sådan nogle ting er altså så morsomme, fordi man fornemmelsen af, at man, man kommer landet rundt, og man kommer egentlig også øh, flere generationer rundt.